Godmorgen, vennerne. I dag, ej undskyld mig, jeg er bare så nervøs. I dag kommer til at ske noget sindssygt. Noget sindssygt, som kommer til at ændre mit liv totalt. Fordi i dag skal jeg tatoveres. Og det er ikke bare en lille tatovering som den her. Det er en kæmpe tatovering. Ja. Jeg tænker, at jeg får min mor til at filme, mens jeg ligger dernede og bliver tatoveret. Min mor skal også tatoveres, men hun skal bare have rettet en lille tatovering her om bag ved øret. Vi skal tatoveres her fra klokken... Ej, jeg ryster helt. Jeg bliver nødt til at sætte kameraet. Det ligner, at jeg har kæmpe skuldre. Nå. Men vi skal tatoveres fra klokken 10 til 17-18 stykkerne. Og jeg var så spændt, fordi jeg har det højeste, jeg har været under kniven. What? Under nålen, det er i 4 timer cirka, og der fik jeg lavet dem her. Ja, så. Nu skal jeg ligge i 8 timer cirka. Så det er jeg bare sindssygt nervøs for. Men min mor, hun kommer her klokken 9, og klokken den er 8 nu. Så jeg skal faktisk til bæren og hente rundstykker til os. Normalt spiser jeg ikke rundstykker, men i dag gør jeg. Det kan jeg godt love jer for. Og så nogle her Calvin Klein bukser. Jeg elsker dem. Det er seriøst min yndlingsnatbukser. Og så har jeg sådan nogle strømper på til. Det sover jeg bare med her for tiden. Jeg er vild med det. Prøv lige at se ens mave, når man ikke har spist. Ja, tak. Nu vil jeg smutte til bæren. Ja. Jeg skal måske lige ordne mit hår, det men altså. I ved, hvad jeg mener. Oh my god, se lige, hvad der kom ind af posten. Eller postmanden kom faktisk og vækkede mig. Så det er en pakke, og jeg ved ikke, hvad der er i. Det er jeg faktisk lidt spændt på. Altså, jeg har overhovedet ikke købt noget, så... Nyt fitnesstøj. Det glæder jeg mig godt nok til at prøve. Jeg skal nok vise jer det, når det er, jeg sådan kommer hjem. Jeg tænker, at de her passer sammen, og det her passer sammen. Så jeg viser det på, når jeg kommer hjem. Nu sad vi og får morgenmad. Det er fandme lang tid siden, jeg har fået sådan noget rigtig morgenmad. Og selvfølgelig så bruger jeg min proteinella i stedet for Nutella. Mor, skal du have Nutella? Ja, det skal jeg. Og så har vi fået gjort det her. Men det må vi ikke sige til tatovøren. Men det er sådan noget bedøvende creme. Det hedder det her. Det er den her. Og det gør, at selvfølgelig kan jeg godt mærke, at man bliver tatoveret, men det er sådan ikke så slemt. Mor, prøv at se, jeg kunne ikke finde min øjenbrynsfarve. Så jeg tager det en eller anden farve, og jeg ser bare mega grim ud. Ser det ikke sort ud, bror? Jo. Du sagde jo. Det er meget mørk i hvert fald. Ja, mor. Men jeg kan ikke finde min øjenbrynsfarve. Jeg tror, det ligger i seng et eller andet sted. Så nu vil vi spise, inden vi tager ned til tatovøren. Mor skal også have en tatovering. Hvor skal du tatoveres, mor? En cover op, eller den skal ind på? Den der. Remmen skal tatoveres om. Jeg skal ikke tage af min øjebryn. Ej, mor, de er helt mørke. Nå, nu tager vi snart ned og bliver tatoveret. Min arm er helt bedøvet. Jeg kan slet ikke mærke den. Mor, prøv lige prik på den. Ej, jeg kan overhovedet ikke mærke det. Kun inde i mine muskler nærmest. Det er så underligt. Så, ja. Wow, min gun ser stor ud. Nå, men nu vil jeg... tag ned og blive tatoveret. Min største frygt, det gør, det er faktisk, at man ikke kan se min triceps, når jeg bliver tatoveret. At den bliver skjult. For den er sindssyg, når det er, jeg flexer den. I hvert fald, når den har et pump. Farvel, triceps. Farvel. Så det er lige åbnet shoppen for os.
det her bare tegningen, hvor du skal spille mig. Oh. Nej, altså. No. Yes, yes. Så nu er jeg ved at få noget midt i. Det gør sindssygt ondt. Jeg har aldrig oplevet noget, der gør så ondt. Ja, tak. It's not that easy probably, huh? People are waiting for me. We need to... Yeah. You need to be more like... I need to do it. All the time. Det bedre lidt. Skal du bare... herovre. Der. Så skal du filme sådan. Vil du bare have den? Vil du bare have den? Oh, nu skal den lige fokusere herinde. Fokusere den. Nu gør den. Ja, det er flot. Og meget pænere. Hold da, eller hvad? Ja. Sådan der, så blev vi færdige. Og min er kæmpe stor. Og mors. Mor, må vi se din tatovering? Jeg kommer her om bagved. Den er bare min far dog. Ja, den er blevet tegnet op. Hun havde en grim en før. Så nu er blevet pæn. Nå, men altså, det er fordi, jeg vil tage det her filter af, og så tænker jeg, at jeg lige vil snakke med jer omkring sådan selve det hele. Og lyset skifter derom, fordi jeg sidder og ser den store vægtkampdys, men der er pause lige nu, så tænker jeg, så kunne jeg lige snakke med jer. Men selve tatoveringen tog faktisk kun 5,5 time, tror jeg. Og vi havde egentlig tænkt, at den skulle tage 7 timer. Så det var egentlig det, sådan, vi havde bestilt. Men oh fuck! Er du gal, mand? Okay, vent lige. Prøv lige at kigge det her. Kan I se det? Jeg føler, at tatoveringen er røgnet af. Okay, det er den ikke. Der er vaseline på, så derfor ser den totalt smattet ud. Men det man skal gøre, det er, at man må have det her på, sådan til når man kommer hjem, og så selvfølgelig lige lidt efter. Så skal vi have den renset med vand, og jeg skal huske at vaske hænder inden, så der ikke kommer bakterier på den. Så skal vi have sådan noget tatoveringscreme på, det tænker jeg lige, at jeg kan vise jer. Men jeg smider lige den her med tidskvand. Okay, så først så skyller vi den med vand, og det tænker jeg lige, jeg vil gøre. Man kommer til ikke at kunne se min triceps mere. Det er det, jeg er mest ulykkelig over, egentlig. Det er altså ikke helt nemt, vil jeg gerne lige sige. Den er altså bare øm, den er. Den brænder, den er stadig helt vildt varm. Og hvis I så det, der kom ned i håndvasken lige nu, det var rent sort overalt. Men man skal huske at vaske den. Så der ikke kommer bakterier. Og
Ja, min mor, hun fik også lavet en tatovering, eller hun fik lavet et cover op. Hendes nanden var udført af en hjemmetatovør i Vesternebel, som var sindssygt dårlig til sit arbejde. Og gjorde det skævt, og det var bare sindssygt grimt. Så hun har lige fået den lavet om. Altså nej, vi skal dybe den forsigtigt. Ej. Ja. Det creme, jeg bruger på mine tatoveringer, efter de blev lavet, det er den her. Jeg smører den morgen og aften. Nogle mener, man skal smøre den morgen, middag og aften, men jeg smører den kun morgen og aften. Og det har fungeret meget fint for alle mine tatoveringer. Og når ja, noget jeg lige vil snakke med jer om, det er... Ej, kan I se det? What the fuck? Jeg er bare sort over alt. Nå, jeg henter lige en klud. To sek. Ja, den tog som sagt 5,5 timer. Og jeg havde puttet det der creme, som jeg faktisk er ved at smøre på den nu. Det her creme havde jeg puttet på den inden. Og det hjalp virkelig meget. Jeg kunne intet mærke de to første timer. Så de sidste 3,5, jeg gjorde det bare sindssygt ondt. Der lå jeg bare i ren smertehelvede. Men i det mindste, så lå jeg ikke i 5 timer i ren smertehelvede. Så det synes jeg altså, hvis I skal have en større tatovering, eller bare en lille tatovering, så køb. Så køb det der. Jeg mener det, det kommer jeg til at købe fra nu af. Fordi det gjorde så ondt, da jeg fik lavet min ryg. Men jeg også, som I kan se, så sådan helt ude af huden, hvad hedder sådan noget, den er helt proppet ud. Men det her, det skal I smøre på. Det skal ikke være et alt for tykt lag, fordi så kan tatoveringen ikke trække vejret, tror jeg det hedder. Ja. Og når jeg vil nå, må man træne, efter man har fået lavet tatovering. De kloge siger, at der skal gå mindst 4 dage og op til faktisk 2 uger. Men jeg har altid trænet dagen efter med mine tatoveringer, så det kommer jeg også til at gøre med den her. Og jeg beklager, hvis jeg støder nogen omkring det her. Men det er bare at være sin mening og være sin holdning. Og ja, nogen siger, at hudens elasticitet? What? Ja, I ved, hvad jeg mener. Den kan ikke holde til, hvis man træner det. Og jeg tager ned og træner, men jeg kommer ikke til at træne min arm eller min skulder, fordi den går lidt op på min skulder. Så det kommer jeg ikke til at træne. Jeg kommer måske til at træne ben, og jeg kommer til at træne mave, og jeg kommer til at træne cardio. Men så er det også så vigtigt, at I ikke bruger nogle maskiner, der kommer til at ramme på området. I må slet ikke ridse området. I må ikke krasse i det. Det er vigtigt, fordi om 2 dage vil der være sår på min tatovering, og der vil altid være sår på ens tatovering. Og det er der er mulighed for, at farven også falder af. Så derfor må du ikke krasse i dine sår, og det gjorde jeg faktisk om på den der. Jeg skal have ned af hele min arm. Jeg skal have sleeve, og så skal jeg også have herinde. Og jeg siger dig, da hun kom herinde i går. Det gjorde ondt. Det gjorde så ondt. Og jeg er stadig lige lidt mørk rundt omkring. Det her, det er altså bare overskyet farve. Men det gjorde så ondt. Fordi herinde er din hud sådan virkelig tynd. Prøv bare at nippe dig ind. Au! Og så fortsætter der kommer sådan en nål med 1000 stik i minuttet, der bare sidder. Ja. That's what happened to me. Men tak fordi I så med i den her lille vlog. Det var ikke en særlig lang en, tror jeg ikke. Medmindre jeg har snakket rigtig, rigtig meget. Stay tuned. Og ja, mine øjenbryn, de er fucking grimme. I behøver ikke kommentere på det, jeg ved det godt. Jeg kan ikke finde min Anastasia Deep Brown Pomade. Så jeg har bare brugt sådan blyant-agtigt noget, og det gjorde dem bare helt sorte. Jeg ønsker, jeg kunne danse med mine øjenbryn. Kan I danse med jeres øjenbryn? Okay, nu er det lige 3 dage siden, jeg blev tatoveret, og jeg tænkte lige, at jeg ville give en update. Fordi at mange af jer nok ikke har haft en tatovering før. Men nu er min tatovering kommet i den... Prøv at se. Den er kommet i den... hvad kalder man det? Det sted, hvor den er begyndt at skalle helt vildt. Og det er meget normalt, de gør det. Hvis I ikke kan se det. Kan I ikke se det? Åh, det kan I vist godt. Den skaller, og den begynder at klø nu. Og det er meget vigtigt, at man ikke klør, eller at man tager... Oh my gosh! Okay, det er meget vigtigt, at man ikke klør i det. Fordi at så kan man rive farven af
Prøv at se, der kan jeg rigtig se, hvordan den skaller, ikke? Ja. Når den skaller, så er det rigtig, rigtig vigtigt hele tiden at holde den fugtet. Fordi at farven kan falde af, når den skaller. Så køb det her. Den koster... Jeg gav 100 kroner for den, mener i Matas. Og I skal huske at købe salven. Fordi den er tykkere end cremen. Fordi jeg har også creme. Men den her vil holde den mere fugtig, da det er en salve. Så køb salven frem fra cremen. Ja, yeah. Nu går der nogle dage, hvor den vil komme til at være sådan her. Og så vil den lige så stille og roligt hele sig. Og tada! Så er en tatuering, der er smuk. Det her, det er jo kun første del af min sådan, sleep. Så jeg tænkte på, om I havde lyst til at se, når jeg sådan fik det tatoveret ved resten af det her. Fordi næste gang bliver det nok her på underarmen, og så vil de komme til at tage det herinde. Så jeg mangler i hvert fald 2 sessions endnu, men altså jeg gider ikke at filme det, hvis det ikke er noget, I har lyst til at se. Så I må gerne kommentere, hvis I har lyst til at se det, eller skrive til mig på Instagram eller noget. Det bestemmer I selv. Klokken den er sådan 10:30. Jeg sidder faktisk i gang med at food prep. Ej, det kan jeg lige vise jer. Det er sådan nogle nemme... Hvad hed de? Ej, det kan jeg ikke huske. Det er sådan nogle rodfrugtpomfritter, så er det oksekød, og så er det kartofler. Ej, jeg har lige lyst til at spise en. Så nu vil jeg faktisk spise mit sidste måltid, som er riskiks. Med peanut butter og banan, og så vil jeg tage noget med det her smørpålæg fra Easy's. Det smager så godt. Prøv lige at se, hvor fint den er blevet. Er den ikke flot? Ej, jeg glæder mig til, at hele min arm bliver udfyldt af det. Husk at like, hvis I kunne lide sådan nogle videoer her, hvor jeg får tatoveret mig. Fordi jeg mangler jo stadig rigtig meget tatovering, så hvis I har lyst til at se flere af de her videoer, hvor jeg bliver tatoveret, hvor jeg fortæller om min tatovering, så like. Og ellers så husk at subscribe. Yes!